det er mig. Har du fået bolden? Nej, det har jeg ikke. Men den der Barolo, vi også har på tilbud. Er det ude for, eller? Det hører fjenden. Barolo. Ja, tilbud. Hvad er det? Ja, der er måske. Ja, det står lige herovre. Godt, jeg skal bare have en enkelt plads. Skal ikke ved med at tage billeder af mig. Deler du boldshow? Hvor er du fin, Jan. Tak. Ej, Maja, hun laver sådan et billede, sådan et snydebillede, hvor hun putter alle mulige ting på. Sådan noget. Jeg har også sådan en lille ung fyr med her. Sådan en kurøsegård. Hvorfor er du ikke klædt på? Jeg fik ikke lov. Fik du ikke lov? Maja tog min kjole. Du skulle da have haft kjole på. Det tog mig ikke. Den har hun nappet. Og du har heller ikke fået det til Ja, og lige godt. Det lyder så der. Ja. Det er tak. Hold da på, jeg gør det. Så har jeg været over. I hele timer han rundt. Det har jeg også lige ude på. Det er det, du skal. Hvad hedder de der? Kommer der nogle penge i kassen? Ja, Så åbn den. Masser. Ja, det er godt. Ja, vi tømmer hjemme. Det er godt. Ja. Lige nu, du får. Smil du på? Han smiler altid. Ja.